Glostrup er et godt sted at vokse op. Glostrup er et rigtig godt sted at bo, og det er der rigtig mange, der benytter sig af i de her år. Glostrup er jo en by med 825 års historie. Der er i disse år fuld fart på Glostrup. På mange måder er byen ved at blive hele Vestegnens centrum. Allerede i 2020'erne vil vi være et af Sjællands vigtigste trafikknudepunkter med letbane, S-tog, busser og formentlig regionaltog direkte til lufthavnen. Vi har en unik beliggenhed tæt på hovedstaden, og samtidig kan vi tilbyde skønne skovarealer, åbne områder med masser af himmel og grønne parker. I Glostrup siger vi, at vi er en sund by i bevægelse. Derfor gør vi også meget for at skabe gode rammer, der giver dig lyst til at træffe de sunde valg i livet. Vi markerer blandt andet sundheden med den årlige Glostrup Parkstafet. Glostrup har rige muligheder for oplevelser på cykel. For eksempel på de rekreative stiruter, hvor du kan opleve natur, kunst og byens historie. Sundhed handler i høj grad også om at have mennesker omkring sig. Derfor er vi stolte af vores rigt varierede foreningsliv, hvor du kan blive en del af et sundt og givende fællesskab. Glostrup har gode og trygge daginstitutioner og en velfungerende skole, hvor børnene og de unge udvikler sig fagligt i trygge og inspirerende rammer. Glostrup Kommune prioriterer dagtilbudsområdet hver år. Kommunen investerer i børn og unge, så de kan trives og udfolde sig både nu og i fremtiden. Vi vil gerne have børn og unge, som er aktive og sunde, og som trives og ser sig som en del af fællesskaber. Regel nummer 1. Vi taler pænt. Regel nummer 2. Vi passer godt på vores ting. Og regel nummer 3. Vi passer godt på hinanden. Nej, det var regel nummer 2. Glostrup Skole er kendetegnet ved, at den har 5 matrikler forskellige steder i kommunen. Og når eleverne starter i skolen, så starter de i deres skoleliv på en af skoleafdelingerne i nærheden af, hvor de bor. Og i et område sammen med de kammerater, de kender. Og det er med til at skabe en god overgang fra børnehaven til skolen. Velkommen til Glostrup Kommune, Vestegnens naturlige midtpunkt.